Mine damer og herrer, tag godt imod Livi. Jeg har et par digte med, som centrerer sig lidt om vores kroppe. Og ja, det første digt hedder Huden vi engang boede i. Jeg savner dig. Jeg savner din måde at se på solen og fortælle om den. Jeg savner solens balancering mellem nat og dag. Når der gik hul på dets kød, og vi så på. Ingen ser på mere. Ingen fortæller om kødet mere. Jeg savner gentagelser. Jeg savner gentagelser. Jeg savner måden, vi nikkede forstående til hinanden på. Vi forstod ikke hinanden. Jeg savner solens blødende krop på vores hud. Huden, vi engang boede i, som det elastiske omslag omkring vores knogler. Vi står tilbage uden noget. Tak. Ja, og det næste hedder øjnene. Øjnene slår sig fast på frygten. Nænder ikke at blinke. Jeg husker det grønne i dine øjne. Jeg husker, jeg blinkede. Øjnene lukker sig som mørke brønde. De kaster dybde ind i kroppene. Øjnene ser alt. Det flyder ud i flettede, farveløse skygger. De kaster sig over kolde og krampende kroppe. Og lader dem stå, tilbage i den tidlige trætte tåge. Jeg graver mig ind i et par fremmede øjne. Men kigger stadig ind i dine. Tak. Det næste har jeg kaldt bag vores kroppe. Mine hænder har sprog. Det slår sig fast i dine tanker. Farver din bevidsthed med små næve slag af løgne. Jeg hoster blot. Misunder din måde at komme videre på. Bag vores kroppe er der det, som ikke er krop. Bag vores hud er der det, som ikke er hud. Det, der holder fast på det hele. Tak. Og det sidste, jeg har her, har jeg kaldt at binde sig. Som små vindstød bevæger vi os fra krop til krop. Vi binder reb på vores ord, så vi ikke løber løbsk med hinanden. De ord, der ikke var sande, de ord, der krøb og kringede sig til vores læber, står nu ridset i min pande. Byens skader farves af velkendte tunger. Spritter kinderne blå, imens luderne læner sig frem i en ramsende rødmen fra krop til krop. Vi står alle tilbage. Blottet i byens lys. Vi står alle tilbage. Berus i tanken om at binde os. Binde vores ord, kroppe, hænder og øjne til noget, der kan rykke sig videre med næste vindstød. Tak skal I have. Det var det, jeg havde i aften. En stor hånd til Livi for oprigtighed og poetisk troværdighed. Yes. Vores næste indslag, han hedder Bo Lillesø, og han har lavet denne her, City Songs. Giv en stor hånd til Bo. Jeg har denne her CD ude på markedet, der har lige fået en meget fin anbefalende anmeldelse, så det er jeg jo glad for. Det er en tur igennem København i 17 digte med meget seje rytmer. Af en, der hedder Gert Vore fra Randers. Det drejer sig om en ungkarl, der bevæger sig igennem det kolde København den 14. februar, og det er jo Valentine's Day, så det er jo parrenes gensidige selvfejring, og han er på jagt. Vi træffer ham godt på vej igennem København. Det er fredag, og der er sådan en ret rytmisk sag, relativt simpel, der hedder Det er rytmen af fredag. Are you there, Boris?
So it would be all right to start. Passer det med lyden? Det er rytmen af fredag. Det er rytmen af party. Det er rytmen af paringsleje. Det er rytmen af aften. Det er rytmen af spænding. Det er rytmen af dig og mig. Fortovet dunker af Heavy og Jagger. Asfalten skriger af stemning og fest. Roller og rock. Rocker og roll. Så det er rytmen af fredag. Det er rytmen af fredag. Det er rytmen af party. Det er rytmen af paringsleje. Det er rytmen af aften. Det er rytmen af spænding. Det er rytmen af dig og mig. Det er rytmen af fredag, der ruller dig ud af, koger og bobler som svovl. Det er rytmen af fredag, der rocker dig ud af, med blues og med jazz og med soul. Men mest om at rock and roll, det er rytmen af fredag. Det er rytmen af party. Det er rytmen af paringsleje. Det er rytmen af aften. Det er rytmen af spænding. Det er rytmen af dig og mig. Ja. Fredag. Yes. Fredag. Det er rytmen af fredag. Det er rytmen af party. Det er rytmen af... Jeg ved nok. Det er rytmen af aften. Det er rytmen af spænding. Det er rytmen af dig og mig. Det er rytmen af fredag. Så det er rytmen af fredag. Fredag. Yes. Endelig fredag. Fredag. Ja, fredag! Og se, vores ven, han begiver sig videre ud i natten. Og nu kommer nat i Skorbyen. Skorbyen. Ikke Storbyen, men Skorbyen. Ud af score. Storbyen. Storbyen blæser. Storbyen. Storbyen blæser. Storbyen blæser sine sjæle forbi ude på gaden. MC'et gennemhuller de natten. Sorte som vejens sne. Mørket trænger ind. Og jeg længes efter den fælles ensomhed. Længes efter den fælles ensomhed. Længes efter den fælles ensomhed. Storbyen. Storbyen blæser. Storbyen. Storbyen blæser. Storbyen blæser sine sjæle forbi ude på gaden. MC'et gennemhuller de natten. Sorte som vejens sne. Mørket trænger ind, og jeg er længes efter den fælles ensomhed. Efter den fælles ensomhed. Sparker min sjæl med et spark. Går ud i entréen. Finder mit over-jeg frem. Tager det på og driver id i den dybe, dybe nat. Og driver id i den dybe, dybe nat.
skal vi gerne have et, der hedder Iført min ømhed. Han går stadig rundt i gaderne. Og han længes efter hende, drømmepigen. Går atter rundt de sorte gader, kun iført min ømhed. Hilser hult på tomme frakker, der blæser forbi mig. Har prøvet at stryge min krøllede sjæl fri af dine læber og deres tyranni. Men forgæves. Men forgæves. I dag tier min lærdom. I dag tier min lærdom. Jeg går bare rundt. Jeg går bare rundt. Som en luseligt handkat. Og tænker på, om du går rundt som en luseligt hundkat. Og væsser klør til en han- og hundkat tager fat. Med en luseligt han- og hundkat tager fat handkat. Og om du væsser klør til en han- og hundkat tager fat. Med en luseligt han- og hundkat tager fat handkat. Med en luseligt han- og hundkat tager fat handkat. En han og hun kan tage fat, han. Med en luselig. Han og hun kan tage fat, han kan. Med en luselig. Han og hun kan tage fat, han kan. Med en luselig. Han og hun kan tage fat, han kan. Mine damer og herrer, Gert Vore og i al beskedenhed Bo Lille. Her er vi, mine damer og herrer. Tak skal I have. Stor hånd til Bo Lille for disse parringsleje i fredagslivet, kombineret med mere dybe jagttagelser. Vores næste levende billede, det er som end ingen andre end min kære medarrangør. Perses poesi, svar på Osama bin Laden. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Arash. Jeg springer alle sammen i luften lige om lidt. Hej, jeg har en titeldigt med her i dag, som begyndelsen til min næste digtsamling, som kommer til at hedde Digter Papegøjen Sang. Det er en fortælling, som man ikke har nogen bestemmelse til. Fatteret har skrevet en af de mange fortællinger, men jeg har bare fordansket den. Det handler om tre papegøjer til salg. Det er første gang, jeg læser den op, så det er sådan lidt rytmisk, rimet, så bær over med det. Kom, kom og hør denne digterens sang om tre papegøjer til salg engang. Kloge fugle, som ravnen er sort, som ulen vis, der glor langt bort. Der var en sømand, der solgte papegøjer, der kunne recitere alverdens løjer. Fra øst eller vest, fange på en ø, opstemt til at tale og siden dø. Den første var ung og sang som nattergal. Den anden var lidt ældre og mindre verbal. Den tredje var gammel af dage, lille og stum. Han levede for det meste sit eget kontinuum. En køber vil høre papegøjerne digte, hvad prisen vil være på den perfekte. Sømanden smilte, du har ikke penge nok, til papegøje kloge som fuglen rock. Kunden var så nysgerrig og påstod, han var rig og arbejdede som tjener for kejserne Lemvi. Lugten af penge fik sælgeren til at smile. Han var sømandsklog for Robby og Mile. Han sagde, den første fugl kan recitere hele Saxos værk og en smule mere. Den yngling koster så 10.000 daler. I sølv, du ved, altså Christians rigsdaler. Tjeneren lyttede, mens han lagde en plan om at lokke kejseren med en grillet fasan. Den anden sagde, sømanden kan endnu mere. Den erfarne fugl kan Havamal og Shakespeare. Den kan både Bibelen og nordiske sagager. Den kan det, du ønsker, denne frase mere. Den
koster intet mindre end den, den kan. 50.000 er du da en adelsmand. Hoftjeneren var nu beruset af hans snak. Papegøjepoesi, det var mildes gagak. Hvad med en den tredje, spurgte han til sidst. Jeg kan jo have råd til den, min ven. Kejseren kan nok glædes ved lidt poesi. Er nok en gammel fugl med lidt krudt i. Nej, sagde sømanden, du er helt gal på den. Den stumme fugl er fem gange dyrere end dem. Den skal du glemme, for der skal man rømme et skatkammer og hele et kejserdømme. Nå, sagde tjeneren, mens han følte sig dum. Den fugl er jo gammel, der lille og stum. Fælder fjerde og duen springer aldrig ud. Han kan jo frit falde for reglingen ud. Sømanden havde altid det samme svar. Intet svar var ej bare et godt svar. Jamen, det jeg ved, sagde han til sidst, at den tredje papegøje er ganske bevidst. Du ser ham aldrig til poetiske fester, men de to første kalder ham for mester. Arash! Jeg tror, den sidste, vi nu har på åben scene, før vi går over til musikken. Et band, der har det, deres navn, det er ikke sådan helt, helt salon face. De hedder 528. De kommer lige om lidt. Men før det, så har vi vores gamle rapper bartender herovre. Ske! Kom og fyr den af. Ske har normalt meget politiske Danmarks tekster, men i aften, der kommer det bare til at handle om mænd og kvinder fredag, lørdag. Jeg hedder Ske, og jeg har skrevet en lille rap om at tage i byen og drikke sig stiv og prøve at score. Så den vil jeg fremføre uden beat nu. Ja. Det er fredag aften, du er klar til at give den gas. Sæt pigerne på plads og kast med whisky og cola glas. Ingen penge på lommen, så du kører på gruppe nas. Puffer has, for du bukker under for gruppepres. Du ser en pige af den type, du kan lide, du ved. Det er Simis Lizzie Freak med hang til lidt anarki. Du synes, hun kører god stil, og det gør dig sløv. Og stå der og stiger savlene på hendes røv. Så du tager en pille mere, kan ikke stå og chill her. Ud og plagiere hendes mus på gulvet, jer. Ja, du er klar på det, føler du får svar på det. Lister ind på byttet, til du står så tæt du tager på det, vender sig om. Du får en flad i dit fjes. Hun kalder på sin fyr, han er det grimmeste bedst. Du prøvede at snakke dig fra en skalle med hovedbrudet, men vendte hjem med både nakke og blodtude. Så nu er det lørdag. Du klar parat til at spille smart med en flaske gin og en kammerat. Du tager et spin på rouletten og spiller dart. Rystet fra dagen før, men chiller og har det rart. Så I tømmer flasken tom med lidt tonic. Taler om dagen før og fyrer lidt chronic. Tyller 10 tyer, tæller ned til at gå. På med facaden, jo du ved du får rå. Tag mod byen, og du har lidt gryn. Du har lånt af din mor til lidt tand efter syn. Du styrer dig afsted til I finder et sted. Der stinker sved. Sirutter og sæd. Sætter jeg ned, og du tjekker en tøs. Hun står for sig selv, og hun virker nervøs. Du foreslår, I skal tage hjem for at knalde, men ender med blodtud fra endnu en skal. Men nu er det søndag. Nej, sådan starter den ikke. Søndag nat, du er helt desperat. Fælden er sat, alt er klappet og klart. Dengang tager du kampen op uden kammerat. Skal bare have et hul, for du kan mærke, du kommer snart. Helt spændt op, op og hop på rub-a-dub. Et hul er et hul, og et fuck er et fuck. Du er ude at spille på de billigste slots. Du bæller en bajer og kværner tre shots. Snupper to snitter og kigger på damer. Drømmer der væk, lægger ulækre planer. Tager dem sgu bagfra, siger du i dine stener. Står der alene, og mennesker forsvinder. Lyset det tænder, og festen den lukker. Kvinderne grinder, og mændene bukker. Du spildte din weekend på at prøve at få fun, men du endte derhjemme med din pik i din hånd. Tak skal I have. Tak skal I. Altid en fornøjelse. Før bandet kommer på, så vil jeg godt komme med en klassisk udgangsreplik, som min gode ven poeten, som døde her forrige år, sagde, eller forrige år igen. Drenger og piger, mænd og kvinder, fødte og ufødte, lad aldrig poesien dø! Tak skal I have!